Optagelse 1. Hold lige kæft. Så er vi. Prøv lige at sige det. Okay, jeg sidder bare med den her. Så er det meningen, du skal sige noget. Jeg har filmet den nu. Marco Polo. Er det fedt, den September 1254 i Venedig. Han døde den 8. januar 1324 i Venedig. Han blev 74 år gammel. Hej Christ. Ja, selvfølgelig bøjt. Ja, ja. Det er Marco Polo, ikke? Mm. Det er Marco Polo, ikke? Jo. Mm. Har du været hård? Ja. Ah, hvor kedeligt. Ja. Rigtig lang uge. Men jeg synes, I er gode, at jeg har faktisk roet sig ret meget over, at jeg er med jer hjemme. Ja, det skulle jo ret godt lide. Han mødte... Det var stadig. Han mødte Venezia, Irak, Iran, Hormuz, Afghanistan, Tibet. Hvad er det så? Han er jo ikke helt godt. Det er ikke helt fint, men det er så dårligt. Vi skal jo ned nu. Jeg mødte en masse byer, da jeg rejste i Kina. Og jo. Mille, du kan godt lade være med at filme nu. Ja. Og Balle. Hvad laver du? Jeg filmer. Men der er lys på. Ja, okay, jeg står nu. Hva? Er det nu? Ja, lige i øje. Palle har ikke det. En bolle om i mere ting. Øj, hvor fanden. Nu går meget til slet, der ved. Hvad er det her? Nej, du ligger bare ind på YouTube. Eller Facebook, gør det ikke? Du ligger ikke ind nogen steder. Du sviser det til nogen som helst. Nej? De gør det bare ikke. Jeg kan se det på dig. Jeg kan se det på dig, man. Gå væk. Jeg smører din mobil. Ja, okay. Lige 5 sekunder mere.